velkommen til den her YouTube-video. I dag skal vi unboxe en Labubu. Og det her, det er ikke en fake. Det her, det er en ægte Labubu, men jeg må ikke kigge ned i æsken. Fordi der er der et kort, hvad for en Labubu det er. Jeg håber virkelig ikke, jeg kommer til at se det. Men derfor jeg vil have den, det er jo fordi, jeg har set en masse YouTube om det. Så jeg tænkte, hvorfor kan jeg så ikke også bare købe en? Så ja, jeg ved ikke alle de her mærkelige tingestager, jeg fik i boksen. Fordi det var en papkast om det. Den kostede 650. Var det ikke 650? Okay, min mor hun gør sådan her. Nå. Okay, fordi jeg har også taget en lille, meget mørk tusch med, så jeg skal se rundt omkring, hvad for en jeg godt vil have. Jeg har 2 Lafufus. Den ene er hovedflækket af. Det er fordi min lille søster, hun kom lige til at flække den af. Fordi min storebror har købt en over i Grenland, og så har jeg fået en af min mor, og det var en Lafufu. Ja, den jeg fik af min mor, det var en rød en. Den hedder Love, og den anden hedder, det kan jeg ikke huske, men den anden, det var sådan en lyserød en. Og det var sådan en her boks. Husk det. Okay, jeg sætter ring. Og så håber jeg lige at få Secret. Okay, jeg sætter ring rundt om Secret. Og den lille Look hedder den Look, ja. Og jeg ønsker mig også den blå og den grønne. Okay, så nu kan I se, hvad for nogle jeg har sat ring rundt om. Den der, den der, den der og den der. Okay, nu skal jeg åbne den. Min mor sidder bare og smiler. Ej, jeg er virkelig dårlig til at åbne sådan nogle her. Det var en god start. Og så mor, når jeg tager den op, så kassen. Jeg må ikke kigge ned i kassen. Jeg må kun tage posen op, fordi så ser man billedet på Labubu. Ej, den sidder fast. Godt nok dårligt til at åbne Labubu-æsker. Mine venner, de snakker også rigtig meget om Labubu. Jeg ved godt, hvad for en det er. Så du det? Jeg ser farven. Men det ved kameraet ikke nu. Nej, jeg ved ikke, om det er noget at se den. Yes. Kortet af farven, mor. Ja. Skønt, at du bare Det er fordi, kortet rykker op. Og jeg håber virkelig ikke, noget at se det. Men jeg er lidt skuffet. Den her. Er det her en Lafufu? Der er en Lafufu. Det er en Labubu, den er ikke. Ørerne sidder godt nok skævt i hvert fald. Sådan her ser den ud. Det var den her, jeg ønskede mig. Må jeg hente de andre? Ja. Nu er jeg tilbage, og her er alle Lafufu og Labubu. Hold det fast, den kan ikke engang være på skærmen næsten. Okay, så her er alle den her. I bliver nok, hvordan kan jeg allerede skaffe så mange? Ja, vi er bare nogle heldige personer i dag. Ja, okay. Så det her, det er min Lafufu, som jeg fik sidste gang. Jeg fik den i søndags. Den her har vi åbnet nu. Den her fik jeg af min storebror, som siger, min lille søster kom til at ødelægge den med hovedet. Jeg var ellers rigtig glad for den, fordi det her, det var den første Labubu, jeg nogensinde har set i virkeligheden, som jeg har haft. Ellers så har jeg set nogle af mine veninders Labubus. Husk det. Og der er min lille søsters Labubu. Det var nok den flotteste Lafufu. Og så var den her den flotteste. Jeg tror nok, det var den flotteste, fordi den her Lafufu, den har for større, den har meget større ører end den her.
Den har den vinder af Lafufu, sådan en meget stor ring lige her. Okay, og så det her, det er min storebrors Lafufu. Den er lidt mærkelig, fordi den kigger sådan. Den har en gigantisk pande. Den er jo næsten større end min pande. Se selv. Hvad får en til? Ej. Tak fordi I så med. Og stor reklame for Labubu, den der har lavet Labubu. Jeg elsker Labubu. Skriv noget i kommentarfeltet, hvis I synes, den her video var god. Og skriv noget i kommentarfeltet, hvad for en Labubu I godt kunne tænke jer. Hej hej!